Hej med dig, jeg hedder Sara. Og jeg hedder Johan. Og vi vil fortælle dig om det fedeste tilvalg nogensinde, nemlig digital teori og analyse. I den her film vil du få svar på, hvordan undervisningen i digital teori og analyse 2015 er tilrettelagt, hvad du vil kunne lære, og hvad faget forventer af dig. Med digital teori og analyse får du kompetencer til at analysere de medier, vi bruger i dag, vurdere mediernes relevans for nutidig kommunikation, afprøve din viden i konkrete cases, som giver dig en bredere forståelse af de tekster, du har læst til undervisningen. Alt i alt tilbyder vi en dynamisk og varieret undervisning, der består af games og quizzes. I undervisningen vil der blive afholdt forskellige games og quizzer, som er udover at være totalt sjovt er med til at stimulere dig og dine medstuderende via venskabelig konkurrence. Sådan bruger du din viden til at arbejde sammen med dine medstuderende og deltage aktivt i undervisningen, og det på en sjov måde. På kurset vil der derudover være 3 elevopgaver på omkring 2 sider, som du vil få feedback på fra dine undervisere. De små opgaver giver dig større forståelse af pensum og træner din evne til at videreformidle din viden. I løbet af kurset vil der være besøg af 5 gæsteforelæsere, som tager udgangspunkt i cases fra deres arbejdsliv. De er med til at give dig et bredt perspektiv på, hvordan medierne bruges på arbejdsmarkedet, og til at du kan se, hvordan faget kan være relevant for din fremtid. Elevpræsentationer er også en del af kurset. Præsentationer afholdes 2 gange i løbet af kurset og i grupper af 2 personer. Så bare roligt, du står ikke helt alene med oplægget. Præsentationerne er med til at give dig en bredere forståelse af det, du har læst, giver dig direkte feedback fra både dine undervisere og dine medstuderende. Du får muligheden for at fordybe dig i et bestemt emne og blive undervist af dine medstuderende i øjenhøjde. Elevoplæggene giver dig også mulighed for at tilpasse emnet efter dine interesser og udvikle dine kompetencer på en selvstændig måde. Hvad forventer faget så egentlig lige af dig? At du er aktiv i undervisningen. At du selv er med til at få det bedste ud af kurset. At du er velforberedt og har læst inden undervisningen. Og at du er klar på at få udviklet din digitale horisont. Til gengæld får du en stor faglig viden. Forbedre dine skriftlige og sproglige kompetencer. Et sjovt og dynamisk læringsmiljø. Det med en engageret underviser, der kender dit navn. Og udvide din digitale horisont. Ja, altså jeg ved godt, hvad jeg ville vælge. Det gør jeg også, uden tvivl. Nemlig digital teori og analyse.